Som ledte op til binde 8 på Fartens Park er nummer 8, Martin Kuster. Joachim! Nu bare videre, Birkrød! Hold det op! Vi fortsætter bare! Hey, kom nu! Videre, hva? Det kan da ikke være tidligere, mand.
Ja, der er fuldstændig dem der.
Jeg ser faktisk bedre tæt på med uden briller. Ja, det er så tydeligt at se. Kom op,
Troels, stop! Forløb, gutter, der! Højre, højre. 8, 1.
Nu får jag kopp! Vad har vi spänner nu här? Magnus bliver 8 hele tiden! Bliver 8! Lars bliver 6! Kom nu med dig, Alex! Kom nu! Vend op! Her, hvor jeg står, hvor jeg så. Så jeg har ikke set dem. Jeg har så heller kigge efter dem. Det kan være, de sidder over på langsiden. Ja, hey, gutter, nu holder vi kraft ned ved kæmpen. Ja, herfra, hvor jeg står, kan jeg ikke se dem nogen steder. Jeg kan slet ikke se Markus. Han plejer at rende forvirret rundt et eller andet sted. Ja. Nå, det kan jeg kan ikke rigtig svare på det. Men hvis jeg var opdansk, må jeg bede om at ringe. Ja, jeg fik sgu lige... Okay. Hej. Hej. Jeg går efter årets kjole. Det var ham, der købte gaverne. Jeg tror også, jeg kommer til at tage noget vin til. Sådan er det. Det finder jeg ud af, når jeg kommer hjem. Venstre!
Smile! Stop! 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 St
Ja, der er det. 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 Ja, der er det
Ja, komm her. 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 Ja, komm her.
Ja, men det er jo ikke.
Det er meget roligt. Det er det, der er gammel krav, og der er i højden. Det er der næste.